Når man bliver opereret i sit bryst, både ved brystløft, ved brystreduktion, så skærer man selvfølgelig i huden. Og lige så snart man skærer i huden, så skærer man nerver over, og så påvirker man følesansen. Så ved et brystløft eller en brystreduktion, der vil der ske en påvirkning af følesansen, således at man mister noget følesans, og især i brystvorteområdet. Det betyder, at det kan give problemer på længere sigt med amning. Det betyder også, at det kan give problemer i forbindelse med seksualitet, hvis ens brystvorte spiller en væsentlig rolle i den forbindelse.